Odense Marcipanfabrik var i 1960'erne blevet en meget stor virksomhed. Måske for stor for familien Turbo Carlsen. I hvert fald besluttede familien i 1968 at sælge Odense Marcipanfabrik til et konsortium bestående af 4 store virksomheder, blandt andet de danske sukkerfabrikker og Otto Mønsted-fonden. Familien Turbo Carlsens beslutning var præget af lige dele vemod og realisme. I et interview udtrykte direktør Louis Turbo Carlsen det således: selskabets, medarbejdernes og dermed kundekredsens tarv må gå forud for personlige følelser. Både min bror og jeg er enige om, at når salget skulle ske, kunne tidspunktet ikke være bedre. Vi havde netop fundet de bedst tænkelige købere, som var gode, velrenommerede danske virksomheder, som ønskede at videreføre Odense Marcipanfabrik efter de hidtidige retningslinjer. I begyndelsen af 1973 gik man et skridt videre. Der indledte man et samarbejde med småkagefabrikken Kelsen og Company i Nørresnede, som var ejet af samme konsortium, som netop havde købt Odense Marcipanfabrik. Kelsen og Company var blevet grundlagt i 1934 og var ligesom Odense Marcipanfabrik begyndt som en lille familievirksomhed. Siden var den vokset til en stor koncern med eksport til hele verden. Det endte med en fusion i 1974, hvor Odense Marcipanfabrik blev en del af den nye danske storkoncern Danish Fancy Food, som udover Kelsen og Company også ejede Kims. Snacksproduktionen på Odense Marcipanfabrik var allerede blevet udskilt i en selvstændig virksomhed, som desuden i 1972 var flyttet til en splinterny fabrik i Søndersø på Nordfyn. Navnet Danish Fancy Food betød noget i retning af festlige, smilende fødevarer, og det skulle signalere noget, der var moderne, ungt og internationalt. Med fusionen blev det også et farvel med den sidste Turbo Carlsen i virksomheden. Børge Turbo Carlsen, som var fortsat i direktion i 1968, udviste ikke den store begejstring over fusionen. Selvom Odense Marcipanfabrik på dette tidspunkt allerede i en årrække havde været på fremmede hænder, så måtte det dog alligevel opleves som en meget stor ændring, at virksomheden blev fusioneret med en småkagefabrik fra Jylland. Efter fusionen fik Odense Marcipanfabrik stort set lov til at fortsætte som hidtil på det danske marked. Det var fortsat de danske bagerforretning, der var Odense Marcipanfabriks vigtigste kunder. Odense Marcipanfabrik havde altid været gode til at opfinde nye kageopskrifter, som bagerne frit kunne bruge. Det fortsatte man også med i 1970'erne og 80'erne. I 1970'erne blev kransekage med nougat introduceret som et af de store slagnumre hos bagerne. Den kombination var lige i øjet, og den dag i dag kan man finde den variant hos alle bagere. Men der var begyndende opbrud i den danske bagerbranche. En ny tendens var ved at bryde igennem. Der blev færre ansatte og færre faguddannede konditorer i den danske bagerbranche. Det betød, at mange bagermestre helt holdt op med at fremstille tidskrævende og komplicerede kager. Til gengæld blev der satset mere på kager, som var nemme at fremstille i større portioner, og som måske endda kunne fryses ned. Den udvikling blev også observeret på Odense Marcipanfabrik, hvor der blev udviklet mange produkter, som kunne lette bagerne i deres daglige arbejde. Det er således især i 70'erne, at man begynder at se de første færdigblandede kagemikse, hvor man kun skulle tilsætte få ingredienser for at få en færdig kage. Odense Marcipanfabrik havde haft nogen eksport i 50'erne og 60'erne, men i løbet af 70'erne og 80'erne blev der satset endnu mere på eksport. Det var svært at blive meget større i Danmark. Det var derfor oplagt at opdyrke nye markeder uden for landets grænser. Der blev solgt mest marcipan i Skandinavien, men efterhånden kom også andre europæiske lande og selv Fjernøsten med på vognen. På eksportmarkederne solgte man de samme produkter som derhjemme, men også produkter, som ikke blev solgt herhjemme. En stor eksport var i 1980'erne Easy Whip, en flødeskumserstatning, som også en overgang blev solgt i Danmark under navnet Odense Erlet. Det her billede kender næsten alle. Glistrup og Erhard Jacobsen, der spiser marcipanbrød, og alle ved, at det var marcipanbrød fra Anton Berg. Der var rigtig mange, der syntes, det var underligt, at Odense Marcipanfabrik aldrig havde produceret marcipanbrød, som almindelige forbrugere kunne købe i detailhandlen. Det var stort set kun op til jul, at man kunne finde produkter fra fabrikken, og det var stort set kun de store marcipanruller. Det blev der ændret på i begyndelsen af 80'erne. I 1981 indledte Odense Marcipanfabrik en stor kampagne for konfektyrevarer af egen produktion til de danske forbrugere. Og man var overbevist om, at man nok skulle få fat i de danske forbrugere.
Det var blandt andet derfor, at kampagnen blev sat i gang under sloganet "Nyheden du tror du har nyt i årevis". Navnet Odense Marcipanfabrik var så kendt, at mange mennesker fejlagtigt troede, at man også kunne nyde et marcipanbrød fra fabrikken, akkurat som et fra Anton Berg. Udadtil blev fremstødet sat i gang med stor selvsikkerhed, men internt var man noget i tvivl. Det var jo trods alt ikke Odense Marcipanfabriks traditionelle marked, og hvad nu hvis Anton Berg og fynske Marcia fra Nørre Åby som modtræk ville rette øjnene mod bagerne og forsøge at komme ind på markedet der? Hidtil havde Marcia i Nørre Åby, som var startet i Odense i 1942, ikke været opfattet som nogen stor trussel, selvom den var i vækst. Og Anton Berg lavede næsten udelukkende konfektyrevarer, men alligevel. Ønsket om at få gang i produktionen og salget af Odense marcipanbrød var sjovt nok større hos søsterselskabet Kims i Søndersø på Nordfyn. Det var nemlig her, at produktionen af marcipanbrødene faktisk foregik, og det var herfra, at de blev solgt videre i forretningerne. De danske forbrugere lærte nu aldrig at værdsætte marcipanbrødene fra Odense. Trods en massiv markedsføring var modtagelsen noget lunken, og selvom et Odense marcipanbrød i 1986 nåede op på andenpladsen i Danmark efter Anton Berg og foran Marcia, var det kun en kortvarig succes. I midten af 90'erne valgte man helt at stoppe produktionen af marcipanbrød.